Nej, dejligt at være her. Og jeg må jo sige, nu jeg er en af de lidt ældre. Nu har jeg haft de unge knejder på. Og det vil jeg også godt snakke lidt om, fordi jeg er nået en alder, hvor jeg føler mig egentlig ikke gammel, men jeg kan godt mærke, at der er nogle ting, der gør, at det må jeg ligesom sande, at det er ved at være. Eksempelvis er det første, jeg hører mig selv sige efter sex med min mand. Og skal vi så ikke have en kop kaffe? Og jeg har tænkt den videre ud, om man kan lave noget timerfunktion, sådan at jeg ligesom får den sat til kaffemaskinen, og han er lige ved at være der. Ikke at der er lang tid at løbe på. men sådan man simpelthen tænder, og i det han så kommer, så er der kaffe. Sådan. Ah, men det. Det synes jeg kunne være lækkert. Det synes jeg. En anden indikator på, at jeg er ved at være lidt gammel, er, jeg gik forbi nogle unge fyre den anden dag. De råbte efter mig. Det synes jeg var lækkert. Men jeg hørte ikke, hvad de råbte. Så jeg gik tilbage for at høre. Det gør man vist ikke, tror jeg. Og det blev også mærkeligt, fordi de havde råbt gammelt sæk. Det var en mærkelig situation. Det var det. En tredje indikator er, når jeg går i butikker, når jeg så kommer op til disken og skal betale, så snakker jeg og fortæller, hvorfor at jeg skal købe det produkt, jeg nu engang står med. Og det tror jeg, de er lidt ligeglade med, egentlig. Men den der tavshed, jeg kan simpelthen ikke have den. Altså, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tænker, det vil hun godt lige vide, hende den 20-årige der. Ja. Jamen, den her sweater, den skal jeg have. Den er sådan noget fint, fint garn. Og det er fordi, engang så havde mine forældre en hund, der hed Bamse. Mm. Og den havde sådan noget langt hår, når vi så friserede, så kunne man bruge det egentlig til noget uld eller et eller andet. Og så det så det så, ja, gerne med. Ja, du er ligeglad. Ja, på beløbet. Ja. Ja. Og for så at toppe den, hun har fattet, at jeg er rigtig gammel, ikke? Men for så at toppe den, så hører jeg mig selv sige, ej, kan du huske dengang, man ikke brugte dankort? Ja. Og så har jeg simpelthen også erfaret, udover at jeg så er gammel og må sande det, så jeg, ikke nok med det, jeg er simpelthen også en gammel klam kælling. Tak fordi der blev ringet ned bagfra. Tak skal du have. Inden jeg har fortalt hvorfor. Nej, jeg sad den anden dag og så Pippi Langstrømpe med min 7-årige datter og tager mig selv i at tænke, ham der er Tommy. Han er sgu da egentlig meget lækker. Og en ting er så, at jeg ligesom er klam derovre for mig selv, men så laver jeg lige den her til min datter. Hvad så? Nej, du er 7, han er 10. En god mor er jeg. Det er sådan det. Nej, men det er, vi skal have tallet på bordet, og jeg er fyldt 40 for ikke så lang tid siden, og det skræmmer mig lidt, hvis jeg skulle blive single nu som 40-årig. Fordi jeg er gift, og jeg tænker bare, jeg ville jo slet ikke kunne finde ud af det. Tænk at skulle ud og knalde igen, fordi jeg var liderlig, og ikke fordi jeg ville have en ny carport. Tænk at skulle give et blowjob igen, fordi jeg synes, det var lidt lækkert. Og ikke fordi jeg ville have smurt madpakker til i morgen. Jeg tror, det ville blive svært for mig. Ja. Men heldigvis, så, ja, jeg regner ikke med, at det sker. Men som sagt, jeg har en datter på 7. Jeg har så også tvillinger. Ja, tak skal I have. Ja, kommer der 2 ind, så kommer der 2 ud. Så. Som man siger. Og det var en god vejfest. Det var det. Jo, så jeg har en tvilling nu, der ligner min mand rigtig meget. Og så har jeg en tvilling, der ligner min mand knap så meget. Ja. Han ligner en, der hedder Torben. Så ja. Ja, det er så vores genbo jo. Ja, sådan. Vi fandt ud af, at jeg var gravid, og så bliver man jo indkaldt til scanning. Og det havde jeg egentlig glædet mig til, fordi scanningen med vores datter der var ganske fin og romantisk og altid. Men en lidt anden virkelighed den her gang. Kom ud på Skyby og en... Jamen, det ved jeg ikke. Lettere beruset sygeplejerske, tror jeg faktisk, tager imod os. Hej! Velkommen til Skyby Scanning. Yeah! Godt. Vi skal... Hvad så? Hvad håber I på? Jamen, altså, om det er en dreng eller en pige, det... Ja, I håber på et barn. Ja, prøv at komme med en gang ind og lægge dig der på briksen. Sådan, jeg finder noget gelé. Sådan. Ja, skal I have et shot? Nå, og hun går i gang med at scanne, ikke? Nå, hvad så? Jamen, så skal vi kigge op på skærmen jo. Ja, så skal vi se, om der er et hoved og 2 arme og 2 ben. Er I typerne der otter? Nej. Og det går egentlig fint. Vi kigger på skærmen, og alt ser fint ud, indtil jeg hører hende sige, men hov,
kom lige igen, beruset sygeplejerske. Hvad sagde du? Men hov, det skal man jo ikke sige. Det er sådan stadiet før. Overlæge Claus, kommer du lige en gang her og kigger med, for der er sgu et eller andet helt galt. Og vi kan få en drink bagefter. Men det var så, fordi der var to børn, og fair nok, ikke? Men man siger jo bare ikke hov til en gravid kvinde. For det minder hende om, hvordan det hele startede. Så lad være med det. Men vi gik derfra selvfølgelig lidt dobbelt overvældet, kan jeg vist godt sige. Og så lige for at toppe den, så laver hun den her. Nå, men tillykke med det, alle fire. Eller fem, så god er jeg ikke til at scanne.